få stoppet? Nej, jeg er sgu stærk kørende dog. Ja, fordi jeg er ikke rigtig tilfreds med det der. Jeg vil godt have lidt højere stup. Ja. Kan du ikke se, at den er gået næsten under jorden? Du er vist ikke klar over, mand, over jeg har slået græs. Ja, man skulle da helst tro, at du er nybegynder. Det er jo ingen fejser, du kører med. Prøv lige at komme ud og se, om vi ikke lige kan få den lidt højere op. Jamen, den kan ikke stilles. Den kan ikke, sådan skal den være. Det kan jeg ikke forstå. De andre, der plejer at køre, kan da godt få en tid. Jamen, så kan jeg jo lige så godt køre hjem. Ja, det kan jo sådan set lige så godt. Så ringer jeg lige deri. Jamen, det passer egentlig meget godt, for jeg er lige omkring med at stige. Jeg skulle glemme.